I dag der skal jeg vise jer, hvordan I laver en lækker dum yum på hotwok. Det allerførste, der skal klares, det er vores rejer. Jeg har snydt lidt og klaret dem på forhånd. Det er rejer med hoved på, man skal bruge, og der har jeg så bare fjernet skallen hele hovedet af, gemt det, alt skallen af, og selvfølgelig også tarmen ud. Tarmen synes jeg er nemmest, hvis man lige skærer ryggen op på rejen, og så lige rykker tarmen ud. Men ellers, så er de klar. Jeg får tændt på mit hotwok, og jeg tænder bare det inderste blus. Tilføjer lidt smagsneutral olie. Jeg bruger bare solsikke i dag, men du kan også bruge rapsolie. Når wokken er varm, så er det på med skallerne. Og dem steger vi lige godt af. Så kommer jeg vand på. Det skal bare simre, og så snart det simrer, så får det et kvarters tid. Imens så får vi forberedt nogle af vores grøntsager. Den her ret den vil kræve et besøg i dit lokale asiatiske supermarked eller en tur online. Og jeg lover, at det er det hele værd, for det smager så godt. Der skal blandt bruges kaffir limeblade, nogle thai chilier, lidt galangerod og citrongræs, og så den her thailandske chilipasta. Chilierne her, de skal bare hakkes i lidt mindre stykker. Og jeg bruger altså kun 3, da de er ret stærke, men du er altså velkommen til at komme flere i, hvis du ønsker endnu mere styrke i din ret her. Galangeren er blevet skåret i skiver. Så har jeg min citrongræs, så tager jeg lige grunden af. Og så skal den ellers ud i nogle grove stykker. Så bruger jeg lige siden her min kniv. Beklager alarmen, til lige at åbne dem op, så vi rigtig kan få aromaerne ud. Så er der et bananskalotteløg. Brug en af god størrelse. Så har jeg en masse lækre champignoner. Dem skal jeg bare lige i kvarte. Selvfølgelig alt efter deres størrelse. Er de lidt store, så må du selvfølgelig gerne skære dem i lidt mindre stykker end kvarte. Rejerne er færdig med at koge ind. Så sig mixet her. Så plopper jeg en bouillonterning i. Jeg har kommet den sidede skalddyrsfong her op tilbage i min wok. Kommer 5 kaffir limeblade i. Og så kommer jeg champignon, skalotteløg, galangerod og limegræs i. Og så skal det her mix bare have lov til at småsimre i 5 minutters tid, så champignon kan blive rigtig godt tilberedt. Imens det står småsimre, så har jeg samtidig forberedt en smule kokosmælk fra en kokosdåse. Jeg tager det øverste kokoscreme, da jeg synes, det giver en rigtig cremet dum yum, men du kan sagtens undlade det, hvis du er mere til den ikke så cremede version. Så der er forskellige måder at lave den her suppe på, men jeg kan altså godt lide at komme lidt af det her tykke kokoscreme i fra kokosmælken i en kokosdåse. Jeg har samtidig også gjort lidt limesaft klar, da det er vigtigt, at vi får smagt vores suppe godt til, så den både bliver syrlig og sød. Det stærke og det søde kommer fra vores chilipasta her, men man kan altså også sagtens smage suppen til med en smule sukker, hvis man synes, den mangler lidt mere sødme. Så er der gået en små 5 minutter. Jeg kommer min fiskesauce i. Og så starter jeg altså de med en spiseske af den her, og så smager vi til. Du kan altid komme mere af, hvis du gerne vil have endnu mere styrke. Jeg vil lige være sikker på, at det er nogenlunde opløst. Kommer lige en lille smule mere i, men jeg vil også gerne passe lidt på. Men hvis man gerne vil have den rigtig stærk, så kom endelig det i. Det er en rigtig god suppe året rundt, men særligt om vinteren. Og er man lidt forkølet, så kommer jo gerne lidt ekstra chilipasta i. Her kommer mine rejer i. De skal virkelig ikke have ret længe, det er derfor jeg kommer dem i her til sidst. Og så kommer også mine thai chilier i.
og i med min kokosmælk. Og her til sidst kommer noget limesaft i, og den må så gerne være sådan god syrlig. Kommer lige lidt mere lime i. Jeg slukker samtidig for varmen, regner det med at være færdig, og til sidst så smager jeg lige til med en smule salt. Så er jeg klar til vandrettet suppe. Og jeg har klippet lidt friske koriander, man kan komme på toppen. Du kan fx også servere lidt ekstra lime til, hvis man gerne vil komme lidt ovenpå. Er man ikke til koriander, så kan du altså sagtens bruge frisk persille i stedet for, eller klippe lidt purløg eller sådan noget. Men er man til koriander, så kom endelig det ovenpå, og kom endelig en god fusion ovenpå. Det dufter virkelig godt. Og så de her friske koriander. Og så er den klar. Så er der ikke andet end at give og sige velbekomme. Den er virkelig lækker. Jeg håber, I prøver opskriften.